Hej og velkommen til One Minute Talkshow. Talkshow, hvor vi har skåret direkte ind til benet og har fjernet alt andet. Så hej Jan. Hej. Du har fundraiset rigtig mange penge, ja. Men til hvad? Til kræftramte børn og deres familier. Du har noget. Du har noget set lidt svært at tage det seriøst nu. Ja. Nå, okay. Nå, du er kræftramte børn? Ja. Ja. Jeg har da også... det kan jo ske. Ja. Nå. Har I noget musik, der vil kunne passe? Tak fordi du gad at komme. Tak fordi jeg måtte.